Hej, jeg står her i Powerhouse Museum i Sydney, som er et stort, det er ligesom eksperimentariet i København. Ideen er, at der render børnene rundt, der kan prøve en masse forskellige ting og sager, men det er ikke det, jeg vil kede dig med. Jeg har sikkert lavet en video om det før, men jeg synes, der er et enormt sjovt eksempel på her, på freemium-modellen i realiteten, set fra gamle dage. Se, bare for ganske kort, tager man Spamfighter for eksempel, så kan man hente det gratis produkt, og det gratis produkt er godt, det er glimrende, det kan sagtens bruges, men man må leve med, at der er nogle reklamer i ens e-mail-klient, og reklamer i udgående mails, og nogle begrænsninger osv. Det vil sige altså, at man kan få noget, der er gratis, der virker ganske udmærket, men der er nogle ting, hvor man kan sige, det kunne være bedre, der er nogle fordele, man kunne få, hvis man betalte, og nogle irriterende ting. De irriterende ting, det er det, man kalder nagging. Det vil sige, at det er altså noget, man lægger i med vilje, som egentlig ikke, kan man sige, har noget med prisen på produktet at gøre. Forstået på den måde. Når vi for eksempel begrænser folk i, at de kun kan whitelist eller blacklist ikke sådan til e-mailadresse, så er det jo ikke noget, der koster Spamfighter 5 fløder. Det er simpelthen en begrænsning, vi har lagt ind for at få folk til at betale. Det vil sige, at der skal være en ulempe ved at køre gratis, og så er der nogle fordele, som for eksempel, at man slipper for reklamer, og man kan have flere black- og whitelister og en masse andre ting at sige. Det er en meget klassisk model. Amino kører på meget den samme model. Man kan lave en hel masse ting gratis, hvis man farer rundt, og man kan stille spørgsmål og alt muligt andet, men at man betaler og har plusmedlemskab, jamen så kan man for 99 kroner om måneden bare for det skal med, jamen så får man en masse fordele ved, at man får en større signatur, det vil sige flere besøgende på ens website, man får lov til at byde på 10 opgaver på Amino Freelance, og man får adgang til en masse interviews, fede iværksætterinterviews og alt muligt andet. Og det får man altså adgang til. På samme måde kan man sige, at det jo ikke noget, som begrænser. Altså de ekstra fordele, man får, er jo ikke noget, der vil koste 5 flade øre at give gratis væk til alle. Problemet er, hvis vi gav det gratis væk til alle, så vil vi jo ikke få nogen til at betale for dem. Så det er, så igen er der noget nakken, kan man sige, at man holder noget væk fra folk, som egentlig ikke vil koste noget at give dem andet end, at selvfølgelig at så er der færre, der vil købe det. Så på den måde kan man sige, at Minus og Spamfighters forretningsmodel er, giver man noget gratis, så får man en masse glade mennesker ind og bruge det, som ikke skal tænke over, om de har lyst eller ej, fordi hvis de har brug for varen, og det er gratis, hvorfor så ikke prøve den? Hen ad vejen, så håber man ved at stille noget nagging op, og samtidig nogle enorme fordele ved at betale, at de mest dedikerede vinder betaler. På den måde kan det hele løbe rundt, så der er både nogen, der kan have det gratis og have det sjovt. For at se, hvordan man gjorde i gamle dage her på togene. Jeg synes faktisk, det jeg prøver at sige, det er faktisk noget, man har gjort i mange år. Lad os prøve at kigge gang. Her der ser vi en første klasses togkupé. Det ser behageligt ud, plads til hatten. Man ser det måske lidt udefra her, at der er vinduer og døre og god plads at sidde i. Det vil sige, at man har en masse fordele, og man får ikke vind i hovedet eller noget som helst andet, og man sidder sammen med andre fine mennesker. Det er sikkert en god fordel. Så kommer vi ned til anden klasse i vognen her. Her ser vi med det samme, at der er blevet mindre plads, og de bløde sæder er udskiftet med hårde træbænke. Koster der egentlig meget mere at putte bløde sæder i? Nej, det gør man ikke. Det er nagging. Det er simpelthen et spørgsmål. Så sidder man mere ubekvemt. Og det er klart, at togfirmaet sparer en masse penge ved at stue folk flere sammen, så der er en generel besparelse i det, men for eksempel lidt plus på sæderne havde jo ikke kostet noget, så det er simpelthen kun for at irritere folk og prøve dem til at opgradere. Så går vi ned på tredje klasse nedad. Der er lidt til en kreaturvogn, det kan man måske ikke se, men der er ikke nogen vinduer i. Hvad er det koster at lægge vinduer i? Det vil altså sige, at vinden peber altså ind lige i ansigtet på en. Hvis det var koldt, ja, så bliver man lige så koldt. Hvis det var varmt, så var det måske en fordel, kan man sige, men så kunne man jo bare åbne vinduet over i den anden. Så det her, der bestemmer man altså ikke selv. Plus, som man ser, der er plads til rigtig, rigtig mange mennesker. Så togselskabet sparer selvfølgelig en masse penge ved at stue folk sammen som kreaturer. Men hvorfor i alverden har man ikke puttet vinduer i, altså glas ind? Det er selvfølgelig af den meget indlysende årsag, nagging. Så nagging er altså noget, man har brugt langt længere tid end internettiden. Så dem, der tror, at sådan en model, hvor man starter folk op nedefra, og så prøver at opsælge dem hen ad vejen, at det er en nyere teknologi, jamen så kan man glæde sig over det her Harry Potter-tog, at det er rent faktisk, hvad man har gjort i hundredvis af år. Ha' det rigtig godt. Kig på din egen model og se, om du kan lave noget nagging og lave nogle fordele. Starte folk ud enten gratis eller med et low-entry produkt, og så stille og roligt køre dem op igennem værdikæden, så de kommer til at betale det fulde. Det er god business. Ha' det godt.